Ja, her. Styrken. Nice. Jeg skal styrken på. Okay, mit hår lidt. Nederen. Nå, lige meget. Jeg ved godt, jeg har lidt træt her, men ja, okay. Nå. Ja, jeg så Rebecca, og vi er lidt ude i skoven, som I kan se, der er den. Og her. Og så kigger du over på, så når du synes, at jeg skal pulker, så siger du, hvad fanden mennesker? Okay, for fanden mennesker, det her lyder lidt mærkeligt. Hvad fanden mennesker? Jeg kan sgu ikke tænke mig. Hun er lidt skør, skal vi vide, så. Nå, nu går vi lidt. Der ligger et cykeldæk. Nå, men nu går vi lidt. Der ligger et cykeldæk. Okay, her. Ja, det ligger. Og vand, der ligger også et sæde. På en knaller. Og der ligger alt muligt herinde. Og det er garanteret 20 koster. Okay, nu visker jeg det lige. Det er garanteret 20 koster. Og jeg vil helst ikke snakke mere. Altså, jeg har lidt stridt hår. Har jeg ikke også? Hvad? Nå, lige meget. I må helst. Au! Og penge går lidt hurtigere. Okay. Ja, for fanden, man skal det her lyde lidt mærkeligt, men jeg vil gerne vide det. Jeg venter lige til du er ude af skoven. Jeg har nejlak på. Og så filmer du ind i skoven, og så kommer jeg bare løbe cyklerne. Det her er min nejlak, så. Jeg venter lige til jeg er over det her. Ja. Godt. Camilla, du cykler bare efter. Ja, men så når du kommer Okay. ud af skoven. Nu vil vi gerne lige. Camilla, jeg tager lige dit Hvad? kørbers af, fordi så kan jeg lige vise det. Godt, det her det er så et kørbers. Det er sådan et panda-kørbers. Og det er bare så totalt sæt. Så ja. Den er også med. Og hendes iPhone, det er en iPhone 4. En iPhone 4. Hun får snart en iPhone 5. Jeg tror lige. Måske. Hvis jeg får iPhone S, så får min mor iPhone 5. Hvor fanden der ligger sgu en cykel? Og den er helt! Og den er ikke låst! Camilla, nej. Det kunne jeg jo sikkert sige. Nå, men nu går vi videre. Nej, så siger du, så filmer du ind i skoven, og så når du siger kom, så cykler jeg bare derudad. Okay, jeg går lige rundt her. Og jeg er her. Og jeg er klar til at cykle. Godt, ja. Jeg tror nok, at det her det er en udsendelsesform, men ja. Så. Et panda-købs. Ja, jeg elsker bare pandas købs. Ikke nu! Godt. Det her, det er bare sådan skov, som det betyder alt for mig. Men den her, den lægger vi garanteret på YouTube. Den lægger vi på YouTube, så alle sammen spiller. Jeg vil bare gerne sige til jer. Jeg vil bare gerne sige til jer. Hvis I nogensinde ser den her video, så må I love mig. At I synes godt om den. For jeg har aldrig før været på YouTube. Jo, jeg har så fået en anden virus, eller også sagt det her. Nu kan du bare komme! Bare kom! I skal bare vide, hun er lidt skør. Så de skal bare tage rigtig godt imod hende. Okay. Nu vil vi lægge sig. Og film lige mig. Og prøv at se, hvad der er sket her. Vi se. Jeg skal lige se, om det kan se det. Det er det ikke vemmeligt? Jeg faldt ned til kantinen. Nå, vi kan godt filme det lidt videre. Vi først tænker os at filme noget i Club Mix, så
så kan I se lidt rundt i Klub Mix. Men indtil da,